I kender alle sammen godt det aller sidste kast. Det skulle drengene lige have helt inde i den lille havn, vi lægger til i. Og lige pludselig står både Andreas Holm Nielsen og Christian Hedegaard med fisk på. Den der skal vi veje. Den er mere end fedt. Ja, den var fint. Skal vi ikke lige have den vejet? Hvor svært kan det være? Det står nok klart for de fleste, hvorfor fiskeriet tiltrækker folk langvejs fra. Jeg spørger alligevel Andreas om, hvorfor han kommer igen og igen. Du har været herover mange gange. Hvorfor er det, du kommer tilbage igen og igen? Jamen naturen, ikke? Der er super skønt. Man forlænger selvfølgelig sæsonen. Det er april nu. Vi må ikke fiske gæderne derhjemme. Jeg synes, det er en super, super lækker måde ligesom at starte sin sæson på. Ikke fordi jeg fisker gæder hele året rundt og ynder det meget i marts måned, hvor at de selvfølgelig er størst. Men gædefredning derhjemme sætter ligesom en stopper for, at vi siger, okay, jamen så skal vi enten gøre noget andet, så tror jeg, at jeg måske laks eller gøre nogle andre ting i den periode også. Men specielt her i april måned, hvor chancen er størst for at fange en rigtig stor trofæfisk, det er der et eller andet helt specielt ved. Jeg er jo nok lidt af en trofæ, ja, hvis man kan sige det på den måde. Ikke fordi jeg slår dem ihjel, men vi sætter mange af fiskene ud igen. Eller dem alle sammen ud igen, når vi snakker gæder. Men du går efter de største? Jeg vil gerne have chancen for at fange en af de store også. Altså, jeg har ikke noget mod at fange nogle mindre fisk, men det er klart, at hvis jeg ved, at det kun er chancen for at fange en lille fisk, så er jeg måske ikke lige så tændt. Så det der med at bare vide, at selvom måske chancen ikke er særlig stor, men at chancen er der, så er der altså et eller andet specielt ved det. Det er der altså herovre. Der bliver fanget sådan noget 14-15 kilo skeder stort set hver år. Eller det har der i hvert fald gjort. Nu har jeg ikke hørt om nogen i år, fordi isen har været der. Men der kommer altså et par rigtig, rigtig store madammer hver år. Fiskemagasinet var ikke ombord på alle både. Og hos Claus og Jan blev der fanget godt med fisk. Heldigvis tog de selv lommekameraet frem og lavede lidt video med deres mobiltelefon af fangsten. Værsgo, en gedemadamme på 14,4 kilo, taget af Jan Weber.